Okay, jamen bare slå den. Hvorfor går jeg i... Du skal bare slå den. Hvorfor går jeg i så stor panik, når de kommer? Ja, det ved jeg ikke. Du skal bare slå den. Hvad så, alle sammen, og velkommen til endnu en ny episode af Sofie i Minecraft. Woo! Ja, men inden vi lige starter med at fortsætte eventyret, hvor vi slap, hvor du var ved at overlede, så skal vi selvfølgelig lige hurtigt have dagens subscriber. Og vil du sige dagens subscriber? Ja, jeg har fundet en, som hedder PandaPVP. Som skriver som altid en god video og godt redigeret. Ja. Så ja. Det var en nice kommentar. Det var en fin kommentar. Tusind tak i hvert fald til dig, PandaPVP, for at have skrevet den her kommentar. Og kan du så også forklare, hvad man skal gøre, hvis man gerne selv vil blive dagens subscriber, ligesom PandaPVP? Ja, I skal abonnere på kanalen, I skal slukke klokken til, og I skal selvfølgelig skrive en kommentar og være en aktiv, subscriber. Ja, en aktiv subscriber. Så, hvis du ikke har gjort det nu, så skynd dig ned på den røde knap, der hedder abonner, og lige tryk på den, så den bliver grå, tror jeg. Og så tryk på klokken også bagefter, fordi så kan det være dig, der bliver dagens subscriber i næste episode. Men i hvert fald, så hvis I godt kan lide den her serie her med Sofie, så husk endelig at gå ned og smide et like. Det vil betyde rigtig, rigtig meget. Jeg tror også, Sofie vil blive glad. Okay, Sofie er allerede i gang, så nu skal vi lige guide hende lidt. Okay. Jeg ved ikke, hvor jeg sluppede. Du gik ned i minen. Nej, du gik ned i minen. Jeg hjalp hende ned i minen, og så blokkede jeg til, sådan, så at hun ikke døde. Det er, ikke? Jo, så du skal frem med øksen. Du bladrer med den der, ja. Der. Nej, øksen. Ja. Ikke den der. Oh. Den er helt derovre. Ja, sådan der. Og så må du lige smadre den der. Men okay, der skal du lige passe på, for der står en zombie der. Du kan lige se hans fødder, de er blå. Men du kan bare slå ham. Han kan ikke slå dig. Jeg kan ikke lide det, David. Nej, det... Du skal bare lige... Nå, nu gik han. Ja, det er jo ikke særlig fedt. Men du skal være klar med sværet til, hvis han kommer. Jeg kan ikke engang finde ud af at gøre det. Sådan der. Ja. Ej, du var lige på sværet. Ja. Og så hopper du bare op. Det er bare ikke fedt, det her. Så hopper du op. Jeg kan ikke komme op. Jo. Hvor er han henne? Jamen, han er nok gået. Slå den! Nej! Okay, vi slår den lige hurtigt. Det kan ikke. Okay, så ja. Jeg har slet ikke jeg fik et achievement til dig. Jeg er slet ikke der endnu. Nej. Altså. Jamen, så må du lige ovenpå igen. Skynd dig ovenpå. Du skal også til at have noget mad, så måske skulle du lige hakke noget sten, faktisk først. Hvorfor? Med hakken, ikke med svær. Der kommer zombien igen. Slå på den. Bare slå på den, ligesom hvis det er en gris eller en ko. Tættere på. Nå, du slog den ihjel. Du fik zombien. Jeg synes ikke, det er særlig rart. Jo, det går nok. Så, og så smadrer du stenen. Med øksen? Nej, med den anden. Den? Nej, ja, den der. Sådan. Der kommer en zombie mere. Bare slå den. Der jeg kommer skal to. Have et svær, jo. Slå den. Bare bliv ved. Bare slå. Også den anden. Så. Tættere på. Jeg vil ikke tættere. Slå. Det... Shit. Okay, du var rigtig tæt på at dø der. Hold nu op, David. Jamen, prøv at se din liv. Ja, jeg er så god. Altså, det er ikke... Okay. Altså, jeg skal jo lige lære det. Ja. Nu skal du passe på, at der ikke kommer flere. Sig stille. Ja. Men du skal bare holde lidt på udkig, fordi det kan være, at lige pludselig så... Og så går det galt, ikke? Så du skal skynde dig lidt. Ja. Du skal også samle stenen op, skal du lige huske på, så du skal lige derovre. Oh, sådan der. Yes. Det går godt. Nej, det går rigtig dårligt, og jeg kan ikke lide det. Jeg ved ikke, hvordan jeg endte med at skulle gøre det her. Jeg er ikke særlig. Jeg håber ikke, der er flere af dem, fordi... Ja, du bare skynd dig ovenpå, inden du bliver nakket af nogle flere. Hold nu op, David, du hjælper ikke. Nej, men jeg prøver, men det er altså også lidt farligt dernede. Ja, man sige. Det er dig, der har sagt, at jeg skulle gå herned. Ja. Men ja. Nu er du ovenpå igen, og det er dejligt dag, og det er super det hele. Så ja. Okay. Hvor meget sten var det, du nåede at få? Ja, når det ikke var spildt, så gik der ned igen. Okay. Jeg er ved at dø, jeg er sult. Ja, jeg ved det godt. Det er derfor, du skulle have noget sten, så du kunne få noget mad. Hvad har du i din taske? Du har noget... Du har 6 sten, du mangler 2. Oh my god, så skal jeg der ned igen. Du skal bare lige have 2 sten, så du skal bare lige ned og hakke 2. Men det er lige der. Du kan bare lige tage dem der, jo. Ja, jeg synes det. Okay, jeg tiger stille så. Okay. Ej, jeg må jo ikke hakke der, hvor jeg går op igen. Det er ikke så klogt. Nej, det er rigtigt. Så kan jeg holde det op. Men du har fået nok sten nu, så ja, du kan faktisk... Ja, jeg hakker lige lidt ekstra. Jeg skal ikke falde... Ej, for helt... For pokker.
Åh, oh, der er sten. Ja, nu må det være fint. Okay, så hopper du op, og så skal du sætte dit arbejdsbord. Ja. Jeps, der er masser af plads der, hvor du står der. Det er den her. Jeps. Hvordan ser det ud? Højre klik. Sådan. Godt så. Og så klikker du på den. Hov. Hvor skal jeg hen? Højre klik på... Højre klik på den. Ja, sådan der. Og så sætter du den i sådan en... hele vejen rundt. Ja. Jamen, du skal have dem sådan hele vejen rundt. En i hver. Jeps. Lige præcis. Og så ikke i midten. Boom. Der har du en ovn. Ja. Så fik du et achievement igen. Yes. Sådan der. Boom. Så er du godt kørende. Så, jeps, du sætter den bare. Ja, og så kan du højre klikke på den. Og så smider du noget træ ind. Så kan du brænde det. Den her. Ja, du smider bare det ind. Her. Ned i bunden. Her. Jeps. Og så noget kød. Det kan bare være... Ja, det er noget forkød. Fedt. Sådan der. Og så skal du måske skaffe noget mere træ, sådan så det kan brænde færdigt. Så mens den bare lige kører der. Ovnen den er jo bare tændt, så du kan bare hugge noget træ, hvis der. Brug din økse. Ja. Nu slår du den sådan med hånden. Det er måske ikke så rart. Nej, det gør nok lidt ondt. Ja, en lille smule måske. Sådan der. Bare en masse træ. Hov. Nå, men det var da godt, du overlevede natten, kan man jo sige. Du er faktisk meget tæt på ikke at have noget mad. Der er en gris der, tror jeg. Wow. Ja, der er en gris. Oh my god. Det er bare de der dyr der. Det var også den samme kylling i sidste episode. De er lidt forvirret. Come here, darling. Må du trykke på C? Kom der. Kan du godt slå den ihjel med? Ja, ja. Du kan også slå den ihjel med hånden, hvis du har lyst til det. Nej, jeg kan godt gerne slå den. Du kan faktisk slå den ihjel med alt. Ja. Sådan der. Så skal du lige finde ovnen igen. Den er der. Ja, der. Sådan der. Ej, nu har jeg snart ikke mere mad. Jamen, det har du inde i ovnen. Det er helt forkert. Det er her. Ja. Det er med dig godt, det der. Hvor skal jeg gøre det? Du sætter den bare der, jeps. Og så kan du lige smide alt det andet derind. Og så skal du have lavet alt det træ om til planker igen, så du kan smide det derind. Så det smider her den her stil. Ja, sådan der. Du kan faktisk holde shift inde, når du trykker på. Det er fint nok. Okay. Det er fint nok, du gør det bare på den måde. Det kan man også godt. Ja. Hvorfor er den ved at dø? Jamen, det er fordi, det er en træpickaxe. Så den dør ret hurtigt. Smid det andet ind hurtigt, inden den brænder ud. Hvad for noget? Det andet træ. Brændstof. Jeps. Sådan. Så må du hellere spise det mad, du har. Hvordan spiser man? Du tager det i hånden, og så højre klikker du. Du skal holde den inde. Ja. Ej, hvor er det sødt. Sådan. Så har du spist mad, og nu er du ikke sulten mere, og nu får du din liv tilbage, fordi du er mæt. Det gik da meget godt. Et halvt liv, ikke? Jo. Yes. Sådan. Og du er i level 3, kan du se. Wow, det er faktisk fint nok. Det her... Hov, hvad laver du? Jeg vil bare lægge det oven i hinanden. Okay. Hvad er det her? Det har jeg altså ikke brugt. Det er læder. Det kan du faktisk lave tøj ud af. Sådan så, at du ikke dør så nemt. Det er også meget smart. Ja. Ej. Nu er det nat. Hvorfor synes jeg, at det her det ser rigtig farligt ud? Ja, det er nat nu. Ej, det har jeg faktisk. Ja, den er ikke helt god. Nu skal du til måske at... Tænk på noget overlevelse. Igen? Igen, ja. Jeg har i hvert fald ikke noget i hånden, som er særlig små. Hold op med det. Hvis jeg lige har det her... Brug øksen, det går hurtigere. Jamen. Sådan. Ja. Og så der skal du bruge den anden. Okay. Med, til sten, der skal du bruge den der. Den her? Ja. Okay. Hvor vil du så hen nu? Ja, jeg vil i hvert fald ikke ned i den der grotte igen. Nej, den er lidt farlig. Men jeg kan ikke komme op. Jeg er ikke særlig god til. Måske skal du prøve at komme ud af junglen på en eller anden måde. Så hvis du bare løber en eller anden vej. Æble, ja, tag æblet. Det mætter også. Og. Mit værste mareridt er, der kommer ind med de der sataner bag. Ja, hvis de lige kommer bag, for den er ikke helt god. Men du må lige få æblet, og så bare løbe. Jeg vil bare løbe en tur i skoven. Jeg tror, du har samlet det. Ja, du har taget det. Okay. Så er det bare videre. Kan de klatre, de der mørke? Ja, men de er ikke så gode til det. Det går lidt langsomt nogle gange. Hvad det siger, sådan lidt... jeg skal op af? Jamen, der er jo skeletter og sådan noget, de kan skyde dig og sådan noget. Nej, det er ikke fedt, jeg skal ned af.
Du må bare løbe i en retning, og så håbe på det bedste, tror jeg. Okay, jeg løber den her retning. Ja, det lyder meget fornuftigt. Det kan jeg selvfølgelig komme. Der er en lige over dig. Hvor? Nå, ja, altså, nej. Bare et blad. Nej, undskyld. Det er ikke fedt, David. Ej, for pokker, come on. Så løber du bare. Hvis du holder den der nede, så løber du hurtigere. Der er en gris. Jeg har ikke brug for gris. Okay, du har masser af mad, det er rigtigt. Jeg skal ikke. Der var en skelet. Nej, det var ikke et skelet, du kan godt løbe. Men du skal bare være lidt hurtig. Var det en høne? Nej, det er det, som der hedder en creeper, men det skal du nok lære at være sådan lidt senere. Jeg har ikke lyst til at løbe ind i den. Og der er jo sent derovre. Ej, nej. Og der er en zombie. Okay, jamen bare slå den. Hvorfor går jeg i... Du skal bare slå den. Hvorfor går jeg i så stor panik, når de kommer? Ja, det ved jeg ikke. Du skal bare slå den. Kan den ikke godt gå væk? Jo, den dør der. Og så den næste også. Og der kommer lige en til. En tredje. Ej, men for pokker. Bare slå dem. Så længe du bare slår ud efter den, så kan de ikke ramme dig. Ej, fordi de kommer bagfra nu. Okay. Så rolig nu. Sådan der. Okay. Fair nok. Er du med stadigvæk? Jeg er lidt skrab. Ja, der er ikke nogen der. Men du skal bare løbe den der vej, tror jeg. Fordi så kommer du ud på et tidspunkt. Jeg var lige i panik. Lamaer? Lava? Nå, ja, det er lava, men der er ikke lamaer der. Der var også en lava. Sådan noget der. Ja, det skal du. Okay. Har du den? Oh my god, hvorfor er der så mange af dem? Ja, du skal løbe lidt. Til nu stille, ja, David. Lige... Jeg kan ikke... Find vej nu. Okay. Ikke ned i lavaen. Nej, det er så dumt, jeg heller ikke. Det kan godt være, at jeg er dårlig til spillet, men jeg ved godt, at jeg ikke skal ned i lavaen. Okay, godt nok. Jeg skal klatre op her. Men det kan du godt, hvis du er god. Det tror jeg faktisk ikke, du kan, fordi det er en ret stejl bakke. Så måske skal du løbe udenom. Du har heller ikke så meget tid, hvis de er efter dig og sådan noget. Det kan være meget langt udenom, ikke? Nej, du løber bare den ene retning, jo. Du skal bare løbe. Oh my god. En gris. Hej. Så slår du den ihjel. Man kan aldrig få for meget mad. Okay, hvilken hund er farligst af de der væsener, egentlig? Det er lidt forskelligt. Jeg tror, at zombierne er de mindst farlige. Der døde de desværre. Det kunne være, du skulle lave den nye. Det er lidt noget møg. Bare skynd dig at sætte arbejdsbordet ned. Sådan, ja. Og så højreklik på den. Okay, så tager du din pind. Den her? Ja. Der, yes. Nede i bunden. Yep. Og så kan du tage din sten, fordi så laver du et lidt bedre svær. Så oven på hinanden. Ja, så har du et stensvær. Det er lidt bedre. Sådan. Og så kan du bare gå ud, og så skal du lige samle den der med. Ja. Der skal du huske at bruge øksen. Den er også snart ved at dø. Ja. Jeg skal have flere pinde. Ja, det kan du bare få ud af dit træ. Ej. Men du skal til at løbe igen, ja. Sådan der. Ej. Hvorfor er jeg også havnet i en det er også bare, ja, det er virkelig typisk, at du havner i en jungle. Det er særlig rart. Ej. Der er en heks, den skal du løbe væk fra. Den kan du ikke, den er lidt svær at kæmpe imod. Bare ned ad der. Okay. Den her vej. Hvorfor er det her virkelig ikke sjovt? Hvorfor spiller altså... Her. Det er da virkelig stressende, når man møder de der figurer, okay. Der er ikke særlig søde. Nej, det er rigtigt. Jeg kan godt lide at møde grisene. Ja, det er helt enig. Hvorfor kan man ikke slå en heks i ham? Det kan man også godt, men den er meget farlig, fordi at hvis den rammer dig med en af dens ting, så dør man ret hurtigt. Der er skelet. Jeg har ikke lyst til at møde. Så løb den anden vej. Over mod heksen. Jo, løb den vej. Den vej, ja. Super. Var heksen ikke den vej? Nej, ikke den der vej. Men jeg tror, der er lidt langt til, du er ude af junglen, kan jeg se. Der er også et skelet derovre. Det er... Kan det ikke godt snart blive dag? Jo, det kunne man tro. Hvorfor er det egentlig, at det er anden gang, jeg spiller det, og så havner jeg i nat og i en jungle, og... Ja. Jeg tror måske, sker der noget derovre. Jeg prøver at løbe den vej. Jeg er i gang. Det ser ud til, at der sker noget andet end bare jungle den der vej. Ja, der er en mark derovre.
Åh, oh, derovre, derovre. Ja, ja, men jeg blev ligesom nødt til at dele med den. Nå, jo. Og der er også en normal skov der. Og der står en zombie dernede. Jeg kunne godt se den. Og den nå, okay. Du kan bare svømme over det der vand, der er dernede. Der står også en de der... Nå. Nå, men jeg har været tilstrækkelig meget i liv. Wow, der er mange zombie over på den kyst. Kan de svømme? Ja, det kan de godt. Nej, det har jeg ikke lyst til. Hvis de ser en, svømmer de så? Ja, de svømmer efter dig. Nej. Men de er ikke så gode til at svømme. Men jeg tror måske, du skal derover alligevel. Ja, det ved jeg da. Det ved jeg da godt, men jeg har da ikke lyst til at svømme over efter 10 af dem. Nej, det kan jeg godt lidt forstå. Nu løber du bare en lang bue udover. Eller udenom. Jeg er det. Hvad laver du? Ja, der stod to af de der skeletmænd. Gjorde der det? Ja, der gjorde. Nå. Nu er jeg farvet vild. Den vej. De kommer nu. Nej. Prøv bare at løbe over og slå dem. Nej. Jeg ved ikke, hvor meget den fik med af det sidste par minutter, men kameraet det gik sådan lidt ud, så vi har simpelthen kommet over i skoven. Og hun gjorde det på egen hånd faktisk, så det var faktisk meget imponerende. Så har hun også fundet nogle kaniner og sådan lidt. Men i hvert fald, den her episode her, den er ved at være slut. Så vi vil gerne sige tak, fordi I har sat med. Vi håber, I har nydt den. Hvis I har, så gå ind og smid et like. Og hvis I er nye til kanalen, så husk at subscribe. Der er link til Sofies Instagram nede i beskrivelsen. Så gå ned og follow, hvis I har lyst til det. Og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej.